du køber et produkt i fibercement med en maleroverflade på, og du har sat den op, så er du færdig. Du skal ikke til at male efterfølgende. Du skal ikke ud og bruge ekstra penge på vedligehold. Du er færdig, og det er de næste 15-20 år. Et træprodukt vil med tiden måske også få nogle steder, hvor den rådner. Det vil et fibercementprodukt ikke. Grunden til, at vi arbejder med iverplank, specielt lige på den opgave, vi er i gang med nu, det er et ønske fra en bygherre. Men ellers så bruger vi iverplank rigtig mange steder, specielt når vi er ude ved folk, der gerne vil have renoveret deres hus. Anbefaler vi iverplanken, fordi den er vedligeholdelsesfri, og den er nem at arbejde med. Den er billig at arbejde med, og også meget hurtigt at arbejde med. Det bygger op af cement og vand og bindemiddel, men ikke mindst de her PVC-fiber, man putter ind imellem lagene. Det er lavvis opdelt, ligesom papir, kan man sige. Det gør, at det er meget stærkt og holdbart at arbejde med. Så det er ikke noget, man skal bange for, at det går og knækker, eller knækker, når det er sat op på ens facade. Det er et holdbart produkt. Lige i øjeblikket har vi gang i et stort projekt, hvor vi er ved at lave nogle boliger for en boligforening, hvor vi har beklædt gavl og stern. Beklæder vi med iverplank. Vi laver skure, som vi producerer på vores værksted. De her andelsbolig, hvor man havde lavet murstenshuse med en gavlbeklædning af iverplanken. Og derefter havde man lavet en glat iverplank som stern op mod tagstenen. Og alt det her er med til, at man ikke har nogen vedligeholdelse for de mennesker, som bor i de her nye huse. Og fra det øjeblik, vi går fra kunden af, så er produktet færdigt. Om det er beklædning over, under og mellem vinduer, gavlbeklædninger, alt det er færdigt, når vi forlader byggepladsen. Der er flere og flere, der ser muligheden for at bygge et nyt sommerhus i iverplanken, i og med, at man ikke gider at rende og male sit hus, når man er på ferie. Vi ser også flere og flere helårshuse, som sagt i Silkeborg har vi et flot eksempel på et lidt utraditionelt, lidt amerikansk inspireret hus, men stadig totalt udvendig facade i fibercement. De ældre huse tilbage i 70'erne, der har meget træbeklædning mellem vinduerne, der kan vi blandt andet bruge det, hvor det er, at vi sætter nye vinduer i. Vi kan efterisolere imellem vinduerne, bruger iverplanken der. Vi kan bruge den på beklædning af skure, carporte, gavlbeklædninger, hvor folk ikke skal op og male deres gavl mere. Der bliver iverplanken også brugt. Den bliver brugt så mange steder. Vi bruger den sågar til plankeværker rundt omkring, hvor folk får lavet plankeværker med iverplank. Vi har sågar lavet garageporter, der kan lukke op og i med iverplank beklædt, så der er mange muligheder med iverplank. En gør det selv kan sagtens selv bruge iverplanken. Det kræver ikke det store værktøj, en skruemaskine og en simpel fugtsvand. Det er et hårdt produkt, men med de rigtige maskiner og det der, så er det lige så nemt at arbejde i som i træ. Så starter man nedefra. Man sætter en startprofil på eventuelt, som gør, at den nederste planke får den rigtige hældning i forhold til nummer 2. Derefter starter man med et overlæg på ca. 30 mm, skruer den næste planke op, og så kører du ellers opad. Du har inde bagved, kan man sige, afstandslisten, hvor der er påmonteret en EPDM gummibånd, og så skruer du eller sømmer det opad. Så det er meget vigtigt, at man både til de her alle profiler eller i samlinger stødvis holder en lille luftspalte på om ca. 2 mm. Det er fordi, selvom det er fibercement, vil det stadigvæk kunne optage lidt fugt, og under fugtoptagning udvider produkter så lidt. Derfor er det vigtigt, at jeg har lidt luft at arbejde på. Fibercement som facade har en cirka holdbarhed på 50 år. Den reagerer ikke på kulde-varme påvirkning, som træ gør. Det danner ikke revner, som træ vil gøre. Og især mod syd, hvor man har en stor revndannelse i træ, har der ingen svind på iverplanken eller på fibercement. Så det er den store forskel. Du har et ikke-sugende produkt, så malingen forsvinder ikke med tiden på samme måde, som det gør på træ.
Vi har den med træstrukturen, og den er som sagt den er 19 i højde, den er 10 mm i gods og 3,60 m i længden. Den har vi så 10 standardfarver. Hvis man ikke ønsker en træstruktur, så har vi en glat version, som har de samme mål. Og man kan sige, at man kunne vælge at tage træstruktur på gavl og bruge den her på vindskede og udhæng. Og vi har et stort udvalg af tilbehør i aluminium, som har de der 10 standardfarver også, som planken har. Derudover har vi indfarvede skruer, og vi har gummilister og ting og sager, så vi har hele sortimentet. Og genbehandling kan man sagtens selv efter de her årrækker selv lave, også hvis man ønsker et farveskift, hvis man synes, at den grå er blevet en træls nuance, man gerne vil have en sort. Så bruger man en udvendig betonmaling og stryger på. Folk vil have frihed, fritid, og det er den vej, det går. Det er, at folk vil over til det, der her det vedligeholdsfrie produkter i deres hus. Og der er Iverplanken et meget, meget stor endelig øjeblik. Vi sætter højt pris på vores fritid, jo. Og det er træls for at bo i Jyskor og stå på en stige i sin ferie og male sit udhæng, hvis man kan bruge den på at sidde og læse avis på terrassen, jo.